Dag, og velkommen til vores naturprogram om Kasted Mose. Jeg hedder Peter Meyers, og jeg vil sammen med Jakob Hammer Thuesen fortælle lidt om Kasted Mose her. Vi vil komme ind på både naturen hernede, og så også nogle af de myter, der florerer om sådan et sted. Under 2. verdenskrig havde tyskerne jo som bekendt besat Danmark, men altså, det var ikke hver gang tyskerne trak det længste strå. I omkring 1944 havde den danske modstandsbevægelse stjålet nogle tyske Panzerfausts, som jo er den tyske version af bazooka. Og så havde de faktisk skudt et tysk krigsfly ned. Og hvor styrtede det? Ingen andre steder end her i Kasted Mose. Lige her på det her felt her. Og man kan se, at floraen den har endnu ikke kommet op på det niveau, som den var før i tiden. Så det er ikke kun natur, der er hernede, det er også historisk indblik. Ja, der er også spændende dyreliv her i Kasted Mose. Tro det eller ej, der har faktisk været ulve her. Her er altså et eksempel på, at der er nogle ulve, der har væltet et træ for at prøve at få fat i en fugl. Vi kan lige tjekke. Vi har vores ekspert, Jakob Hammer Thuesen, der er ekspert i sådan noget her. Og han kan ud fra fuglens ekskrementer fortælle os, hvad for en fugl det her. Jamen, det er en havmåge. Det er en musvit. Det er en dansk-svensk musvit, som kom til Danmark i 1920, hvor den faktisk slog sig ned her i Kasted Mose. Ja, sådan er det jo så meget. Så tror I sikkert, så tænker I sikkert, hvorfor vi er hernede, når der nu er ulve. Men ulvene, de blev faktisk skræmt væk. Fordi ulve har som bekendt rigtig skarpe ører. Altså, de er gode til at høre. De kan høre ting, der er langt væk. Og dem med de skarpe ører, de kan faktisk høre motorvejen her i baggrunden. Og når den blæser i den rigtige retning, så kan det godt være ret skræmmende. Der har faktisk været rygter her i Kasted om, at præsten fra Kasted Kirke, han har løbet hernede i mosen. Der er rygter om, at han er sindssyg. Og ikke på det vent, er det ikke ham derovre? Nej, det er jo ham! Det er ham! Ej! Vi vil nu udforske hidtil uudforskede områder i Kasted Mose. Vi vil gå herind. Den har jeg aldrig set i Danmark før. Det er en Hythermus fabibius. Det er den plante, der producerer mest druesukker i sin familie, som jo er. Man kan selvfølgelig se, at den er tokimebladet. Og den er faktisk i familie med græsset. Men
Jeg sidder her på en pumpe her i Kasted Mose, og desværre sker det meget hyppigt, at man pumper i moser. Og det er jo fordi, at grundvandsspejlet det ligger højst her i moserne, og så man har nemmere ved at finde rent drikkevand. Men det skal så også lige siges, at Kasted Mose producerer noget af det mest rene vand til hele Aarhus. Det er fakta. Vi har igennem de sidste par minutter været med jer på en rejse gennem Kasted Mose. Og vi vil gerne på vegne af DR2 sige tak for i aften. Vi ses næste gang.